Jeg er blevet udfordret af PlayStation til at spille tre forskellige spil med tre forskellige følelser i forbindelse med deres nye kampagne. Føl det nu! Skal du følelser? Emotions! Og det er sgu noget video games, de kan bringe op i os. Følelser. Minder. You gotta love it. Og det her, det er jo første ud af tre videoer, så skriv endelig i kommentarfeltet, hvilket PlayStation game, jeg skal spille næste gang. Og vi starter med en af de helt store banger, som jo har været på min kanal meget endda. God of War. Ragnarok. Det er det første spil, vi skal spille, så jeg håber, I er excited på at sidde og hygge lidt med mig sammen med et godt gammeldags PlayStation-spil. Like videoen, og så kan jeg også fortælle, at følelsen, vi skal have kædet sammen med God of War Ragnarok, det kunne ikke passe bedre sammen. Altså, det er match made in heaven, fordi det er nemlig følelsen af sejr. Og det giver jo mening, for jeg kan godt huske første gang, jeg klarede en boss i God of War Ragnarok. Det var sådan en bjørne-boss-ting, og jeg kan bare huske, hvordan jeg bagefter var sådan helt, yes, we did it, victory! Og den der adrenalin, der fylder kroppen, og hvordan man sådan endelig bare defeater bossen og bliver helt hype for det, så det giver perfectly sense i min verden. Men lad os bare prøve at hoppe ud i det. Det er jo faktisk ved at være lidt et stykke tid siden, jeg sidst var inde i God of War. Og jeg mener faktisk, at jeg har to playthroughs i gang, fordi jeg havde mit lange playthrough, hvor jeg havde spillet i rigtig lang tid. Og så havde jeg et, hvor at, jeg prøvede at gennemføre det igen, men på hard, hvilket var sådan helt åndssvagt svært. Jeg tror faktisk endda, det var den allersværeste sværdesgrad. Jeg kan lige så godt fortælle, der var ikke nogen følelse af sejr. Der var ikke noget victory der. Og jeg er jo endda så heldig, altså jeg er den perfekte, de har valgt til det her. Jeg har jo endda God of War Ragnarok controlleren, fordi det er jo ikke første gang, jeg laver noget med PlayStation. Så jeg er den oplagte, ikke? Ah, tilbage! Ej, det er lækkert det her. You gotta love it, God of War. Det er bare med hvilken tid, siden vi har været herinde, ikke? End at chill i det her univers. Men det kan noget. You gotta love this. Kæft, det er et klasse spil, det her. Og hvis der er noget, der kan minde om følelsen sejr, sejrsrosen, sejrsfølelsen, adrenalinen, der pumper, efter man har klaret et eller andet boss, så sværger på, så er det God of War. Så vi har Toilulven op her. De er bare klar. Mimer, der hænger der bag på hans decapitated head. Det er simpelthen så stop whining. Voldsomt. Alright. Så vi skal åbne the gate. Kom så, boys. Vi skal ud og hygge. Vi skal ud og finde nogen, vi kan vinde over. Så vi kan få den der victory, som vi så desperat søger efter. Brother! Jeg har ikke tænkt mig at spørge dem om noget. Jeg har tænkt mig at tage min øks og snakke med den i stedet for min mund. Let's go, ladies and gentlemen. Lake of Nine. Alright. Ja, det er så sketchy ud. Det ved jeg ikke, om det er en god idé, det her. Watch the wolves. Scent tracking. Så de trækker i den retning, vi skal. Okay. Herhen. Og griner, man kan se, de kigger i den retning, vi skal hen. Okay. Så det er herover et sted. Jeg har fået færden. Ulven har fået færden af, hvad end det er, vi skal. Det er herover. Det er herover. Det er herover. Jeg kan se. Nej, det er herover. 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 Eller hvad? Er det herover? Ej, hvor er det sygt. De har fået, man kan se, de har fået færden. Alright, ulve gang. I kan altså ikke følge med mig den her vej. I'm going on my own. Sammen med hende der. Og Mima. Men stadigvæk. Semi-solo. Se om vi kan finde nogle bad boys at fight imod. Uh-oh. Ja! Men inden vi når så langt, så vil jeg lige sige, at der er jo også masser af PlayStation Black Friday tilbud. Du kan både finde dem i linket i beskrivelsen, eller du kan finde dem hos din lokale games dealer. Der kommer til at være en masse gode tilbud, selvfølgelig, hvor man kan cop en PlayStation title, hvis man skulle have lyst, eksempelvis God of War Ragnarok. Så den er altså lige værd at have i tænkeren her. Hvis du mangler et godt spil til Black Friday, så er det helt sikkert, at PlayStation de har din ryg. Så vær opmærksom på PlayStation-tilbudene. Enten ind på storen, på selve konsollen, eller ude i den virkelige verden, hvis du tør at gå derud. Don't kill me, please! Nice finisher! Oj, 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 oj! Der har vi følelsen af victory. Der kunne jeg mærke den. Jeg kunne mærke den. The feeling of victory. Jeg kan mærke den. Kom her! Åh, jeg dør. Ja! Ja! Ja!
Nice. Åh, jeg blev slået bagfra. Au, for sat. Stop. Jeg beamer dem med is. Okay, vi har et problem. Jeg bruger frost mod frost, folk. Nu finder vi ild frem. Det er meget bedre. De tager sygt skade af ild. Åh, ja! Okay, så i dag skulle jeg highlight følelsen af at vinde. Jeg har lige tabt. Det var fordi, jeg brugte frostvåben i stedet for ild. Jeg brugte frost mod frost. Det giver ikke mening. Men nu er jeg forberedt, så jeg tager dem her frem. Yeah. The fire weapons. Nu skal jeg nok klare den. Nu klarer den. 100. Fordi nu har jeg de rigtige våben fremme. Hvad så der? Boom. Prøv lige se der. Nice. Det er meget bedre. Nu flækker jeg. Jeg flækker. Wow, vi skal bare lige passe på ham. Den store trollerik. Okay, big bad trollerik. Væk med dig. Delete it. Nice dodge. Whoop. Skal lige væk herfra. Alright. Lad os se, hvad vi ellers har. Sjov. Au. Hvad kan vi bruge mod dig? Oh, det var sygt, det der, mand. Det var faktisk low-key side. Så vil du stoppe med at være nederen? Kom her. Bum. Au. Det her angreb. Oh. Det her angreb, det er virkelig fedt, hvor jeg bare sådan bliver ved med at gøre sådan her. Nå, ja, okay. Alright, kom så. Jeg healer. Nice. Jeg skal nok klare mig. Jeg skal bare lige væk fra ham, der er trolde fra. Kæft, det her ild, det spiser dem jo. Au. Jeg healer. Nice. Jeg var eddermame tæt på. Au. Jeg har brug for hjælp. Gør noget. Er der noget healing? Et eller andet. Okay, her. Healing. Okay, fedt. Kom bare. Slap. Boom. Oh. What? Den slog den der søjle ned, mand. Det er da unfair. Kom her. Nice. Okay, så tror jeg kun, vi har the big bad bullermand tilbage her. Vi jagter den der sejrsfølelse. Let's go. Hvorfor skal du være så nederen? Okay, det kan jeg ikke bruge mod ham. Hvad gør vi så? Hvad med, at vi bruger this one? Oh, nice. Kom så. Nu kommer den der victory feeling. Jeg kan mærke det. Victory feeling. Tæv ham. Bank ham, mand. Ja, tak. Nier med ham. Hold da, fedt. Wow, tandpine. Tandpine. Jesus Christ, tandpine. Root canal. Behand. Nej, du er min mate, sorry. Ned med ham der. Nice. Hallo? Jeg trykker på alle knapper. Jeg trykker på for mange knapper. Jeg trykker på alle knapper, jeg overhovedet kan. Nice. Det er den følelse, jeg snakker om. Sejrsfølelsen. Yes, sir. Slagtet alle fjender. I am the greatest of all time. Det kan noget. Så det er den der følelse, vi efterspørger. Sejrsfølelsen. Ladies and gentlemen, tak fordi I så den her PlayStation video. Jeg vil her til sidst opfordre jer til at komme med forslag i kommentarfeltet til andre spil, som vi kan spille. Jeg skal spille 2 PlayStation-spil mere, hvor vi skal knytte nogle følelser på, ikke? Manneman i 2023, det er okay at vise følelser. Så er der nogle PlayStation-titler, I tænker, vi kunne spille i de næste videoer, så sig endelig til. Skriv det i kommentarerne, og så håber jeg bare, I vil like videoen, og så ses vi i den næste PlayStation-video. Vi snakkes!